Ja, Frederik. Kom nu, Freddy. Helt seriøst. Åd han en levende mus? Han åd simpelthen en levende mus, uden at blinke overhovedet. Og kæft, hvor er det vildt. Det, som Uffe og mig har aftalt, det er, at jeg tager de 70%, fordi det er ligesom alle mine kontakter, vi trækker på. Uffe er din manager, han tager sine 20, og så får du 10, fordi du er dig. Okay, det er super. Det er at gå hen og blive rigtig mange penge, ikke? Det er, undskyld, jeg siger, det er fucking god deal. Ja, det er... To måneder, bare knip i 2 måneder.